Sus sidder tilbage i sofaen og overvejer at rulle sig en joint. Hun havde egentlig besluttet sig for ikke længere at ryge om morgenen, men så igen er det heller ikke hver dag, hun får besøg af politiet. Nej, hun vil ikke ryge nu. Sus har brug for at være viljestærk, og hun ryger ikke før dagens arbejde er overstået. Dagens test. For det er, hvad hun gør. Sus tester sig selv. I går på taget var en test. Sus kunne ikke finde på at slå sig selv ihjel. Ok. Aldrig sig aldrig, men ikke nu. Hun har noget, hun skal have gjort. Noget vigtigt. Det første vigtige i hele hendes liv. Og hun er slet ikke parat. Så derfor tester hun sig selv. Hun havde været deroppe for 3 dage siden med en hammer. Men den viste sig hurtigt ikke at kunne stille særlig meget op mod låsen. Det havde nok forbedret sikkerheden efter Grønland og Mads. I går var hun så vendt tilbage med en stor boldsaks, hugget i det lokale byggemarked. Nu om stunder stjæler hun kun ting, hun har brug for, virkelig brug for, og ikke har råd til at købe. Boldsaksen havde gjort arbejdet. Hun var kravlet op af metalstigen og havde åbnet lemmen til taget. Skridt for skridt havde hun tvunget sig selv nærmere kanten. Vinden deroppe havde været stærkere, end hun havde forventet. Hun havde stået deroppe, bredt armene ud og talt i hovedet. Hun var kommet til 42, da et vindpust var ved at tippe hende over. Så var hun kravlet ned fra taget igen. Testen i går havde været frygt.